Velkommen til Odense Metal Festival. Jeg synes, at det er pissehammerende fedt. Hvor vi i dag skal snakke med både bandmedlemmer, vi skal snakke med gæster, vi skal snakke med arrangørerne. Metalpublikum er inde i en god udvikling i Odense. Og så skal vi selvfølgelig høre en masse metal. Så velkommen til CDSG. Det er mega vigtigt for hele metalmiljøet i en by som Odense. Det er ingen tvivl om. Odense Metalfest! Ja, endnu et fuldstændig fantastisk lokalt band. Ground the Beast! Jeg står her med Jakob Schulz, som er medarrangør af dagens festival, eller denne weekends festival. Og Jakob, som medarrangør, hvad betyder det, når festivalen er i gang? Det betyder, at så kører det hele, og man kan sådan stå og se på alt det, man har arbejdet på i et helt år løb af stablen. Og det er sådan meget en forløsning at se, at nu kører det, og alt der er styr på det hele, og folk er glade, og der er masser af god musik. For i dag er jo anden dagen. Hvordan gik første dagen? Jeg synes, det gik rigtig godt. Der var stor opbakning fra, da vi åbnede klokken 3, var der fyldt med mennesker, og lokale meget gav den gas, og perfekt start på det hele, og alt forløb rigtig godt i går, så masser af fede bands og god stemning. Mathias, hvad synes du om Odense Metal Festival? Jeg synes, at det er pissehammerende fedt, og fedt, at vi ligesom har fået sådan et kan man sige, metalarrangement slash festival op at stå. Og jeg håber da, at det vil fortsætte i fremtiden, og det bliver større og større, og endnu flere mennesker med op, og måske også det er endnu større bands i fremtiden. Så jeg synes, det er enormt fedt der. Hvor er du fra, Mathias? Jeg er nede fra Svendborg. Ja, det kan man godt sige. Jeg har lige en togtur op til Odense, men ja. Hvordan går det, Louise? Det går godt. Det går rigtig godt her for anden dagen. Ja. Ja. Har du været med begge dage? Ja, det har jeg. Hvordan var dagen i går? Det var også rigtig fed. Ja. Jamen, jeg står her med Michael Lundbøl, som er fra København, som er taget til den her festival i Odense. Hvordan er det at komme fra København og så tage til en metalfestival her i Odense? Jamen, altså det er ligesom alle andre steder. Altså alle mennesker her er meget lige til. Jeg er jo lige startet, så lad mig nu se her helt, hvordan det bliver i aften, men det er ikke første gang, jeg er i posten, så ja. Jeg glæder mig. Ja. I hvert fald, jeg kommer for at se et band, der hedder Leak, som spiller her kl. 21. Det glæder mig så. Ja. Men også til at se alt. Jeg er kommet helt grønt til festivalen. Kan der have nogle andre baner end Leak, så fedt. Det bliver meget sjovt. Ja. Hej René. Hej. Vi står her til Odense Metal Festival 2022. Og hvad synes du om festivalen indtil videre? Jamen, vi lige kom ind ad døren i dag. I går var super fedt. Masser af mennesker, god stemning, god lyd. Super fedt. Ja. Jeg står her med Morten Østlund, som er spillestedsleder for Posten, som er, skal vi sige, vært for dagens arrangement. Og Morten, hvordan er det at stå her til festivalen, til Odense Metal Festival 2022, som spillestedsleder? Jeg synes jo, det er et helt fantastisk initiativ af Target og hans samarbejdspartner har taget i at få en metalfestival tilbage til Odense. Det er vi mega glade for. Vi er mega glade for, at vi kan
hjælpe med at være vært og lægge spillesteder til og få det her ud over stablen for første gang. Så vi har store forventninger, og heldigvis så gik det jo rigtig godt i går. Og vi synes, det er super sejt, de har taget det initiativ, så det er vi glade for at kan bakke op om. Ja, fordi i dag er jo anden dagen for festivalen. Kan du prøve at sætte nogle ord på, hvordan dagen i går gik? Jamen altså, ud fra de meldinger, vi har fra publikum og vores personale, så var det jo en fantastisk fest og vild gang i den, og 400 mennesker inden, lige nøjagtigt sådan, som vi havde forestillet os. Hvad betyder det for dig, at du er ligesom med til at, skal vi sige, skrive historie i metalmiljøet og lave den første sådan store metalfestival i Odense? Det synes jeg, det er fedt at være med til at lave noget nyt i Odense, fordi jeg synes, at det har været lidt et dilemma, sådan at Odense, som sådan en stor by den er, ikke har haft en metalfestival, hvor vi får nogle større navne til byen og ligesom er med til at skabe noget nyt. Hvorimod København og mange andre byer, Aarhus og så videre, Aalborg, de har altid været lidt mere fremme og haft noget, men så det er sådan meget tilfredsstillende at kunne ligesom at gå i gang med det, og så tage skridtet til noget, der så kan blive en ting hver eneste år, håber vi, ikke? Altså, og vi er jo også tilbage, og vi ved, at vi laver det næste år. Så. Hvad betyder det for jer, at der kommer en metalfestival til Odense og til jeres lokaler? Det betyder selvfølgelig rigtig meget. Altså, vi spiller i forvejen meget metal, men at koncentrere så meget om en weekend, og så også have nogle andre aktører med over. Target kommer med ind og arrangører på det, som har en meget stor viden omkring metalmiljøet, gør jo bare, at de kan skabe en meget bedre festival, end vi selv kunne have gjort. Så det er jo mega fedt, vi har nogle samarbejdspartnere, nogle legekammerater, der vil bruge vores venue som base for en metalfestival, som meget gerne skulle vokse større de kommende år. Og så er det jo også mega sejt for os, at der er fokus på det usanske vækstlag inden for metal, sådan så vi også får en lokale scene med, og det er jo noget, vi går meget op i som regionale spillested. Så på alle måder, der er det rigtig, rigtig godt for os. Hvordan har processen været fra I startede, fra ideen om en metalfestival til vi står her i dag? Kan du prøve at tage os lidt igennem den rejse? Jamen det er, at jeg begynder, Michael Andersen, som laver andre festivaler i Danmark, han kontakter mig, og jeg har også tænkt på, at Odense, det er ligesom en, der mangler ligesom noget i Odense, og jeg siger, jeg har selv tænkt på det i flere år, at man burde starte noget, men han kommer ligesom med hans erfaring, og jeg har også selv arrangeret koncerter, men det ligger jo mange år tilbage, ikke? Så vi kunne ligesom kombinere, at jeg er fra byen og bor her, og kunne være en talsmand og tale med pressen og sætte nogle ting i gang og være ligesom en kanal ud til de lokale bands. Og han havde ligesom noget erfaring, så kunne vi ligesom dele det op, og så gik vi egentlig i gang, og så prøvede at finde ud af, hvad kunne være interessant af bands, vi kunne få til at spille, og hvad var muligt osv. osv. Der er jo mange processer, budget og økonomi, så der er jo mange begrænsninger i forhold til, hvem man kan booke osv. osv. Jeg sidder her med det odenseanske metalband Crown the Beast. Der er jo kommet den her metalfestival, som er den, I spiller til. Jens, hvis du skulle sætte nogle ord på, hvad du mener, det kan gøre for metalmiljøet her i Odense, men på Fyn, men også for Danmark, at vi har fået en metalfestival i Odense. Hvad betyder det for metalscenen? Jeg tror, at det er super fedt i forhold til, at der også kommer lidt mere fokus på Odense. Også vores bands. Der er rigtig mange virkelig fede lokale bands, der har spillet. Også vores kammerer, både Black Trident og Therapy, og de er alle sammen super fede. Og det, der er fedt ved det, er, at der kommer lidt mere fokus på dem, for rigtig meget de sidste par år, så har det været meget sådan København, hvor det har ligget med også nogle super fede bands med Convent og Cabal. Men der har hele tiden, og der har været generelt konsensus, også for dem i København, også for dem i Aarhus, alle steder. Der er nogle super vilde folk i Odense, men der skal bare være et eller andet til at putte spotlyset på dem. Og det er jo stadigvæk flere festivaler i byen alligevel, altså Ilter, og så er der noget, der hedder Garagefræs ude på Kansas, ja, som er også noget, nogen, der står i et band, Pist, har startet op derude. Altså, så der er jo, og så Ilter nede på, hvad hedder det, Momentum eller sådan noget. Altså, så der er jo festivaler her i forvejen. De er bare ikke så store, som de her, de har så startet op med. Så der sker meget nu, og det synes jeg er super fedt, at der sker noget igen.
Kan du prøve at sætte nogle ord på, ud fra den viden, du har om metalmiljøet her i Odense? Hvordan ser det ud, og hvordan har odenseanerne taget imod den her metalfestival? Jeg synes, der har været rigtig god stemning omkring det, og der har selvfølgelig været en udfordring i, at der er en metalfestival i Fredericia også. Så der har jo været, det har været svært for dem at vælge, men ud fra deltagerantallet, så synes jeg jo faktisk, at den er taget rigtig godt imod. Og vi ser jo også, at metalpublikummen er inde i en god udvikling i Odense. Der har været en del år, hvor det ligesom har været svært at hive folk ud. Men det begynder at gå en rigtig vej, så vi ser en stigende interesse for metalmusik. Og det er super sejt, og det er vi bare glade for, at vi kan bakke op om. Du nævnte før, Lars. Kansas City, de meldte ud her, tror jeg, sidste år, at de vil lægge deres primære fokus på punk og metal. Hvad betyder det for sådan nogen som jer, at fokuset hos så stor en spiller som Kansas City hedder, vi lægger fokus på punk og metal? Så nogen som os, der har øvelokale ude på Kansas og spiller metal, der er det jo sygt fedt. Ja. Men generelt, altså, det har gjort noget, ikke? Fordi altså, nu er det blevet et regionalt spillested, og med det samme vælger de at lægge deres profil om og sige, nu skal det være metal. Og de har lige haft her, at de havde Vader og Hate og tre andre bands på en onsdag aften, og der var fyldt ude på Kansas. Mandagen efter, der havde de Pliny, som er sådan, hvad er det, australsk eller New Zealand's guitar virtuoso. Mandag aften, og der var fyldt. Altså, det gør noget, og det er sådan noget af det, som virkelig kan komme til at hjælpe. Også fordi de er super gode til at tage de lokale bands med ind som opvarmning, ikke? Altså, så Thomas, der står for det ude på Kansas, han booker et eller andet band, og så stikker han lige hovedet ud på gangen og råber alle metalbands, ikke? Og så hiver han et lokalt band ind, så altså, det gør rigtig, rigtig meget. Ja. Også bare det, at altså, nu er det rent metal, men der er stadigvæk arrangementer hele tiden, så der er metal at tage af. Altså, også i og med, at genren den er vokset så meget, som den er herinde for de sidste par år. Wow. Nu synes jeg, at jeg har hørt en lille fugl synge om, at det er faktisk ikke første gang, man prøver at starte en metalfestival her i Odense. Kan du prøve at sætte nogle ord på, hvordan processen har været at få den her festival på benene her i 2022? Jamen altså, som nævnt, så er det jo Target, der arrangerer Odense Metal Festival, og de har været super seje at samarbejde med. Og vi har jo så haft de her dialogmøder, og selvfølgelig telefonopkald, og masser af mails frem og tilbage om, hvordan kan vi arrangere den her festival bedst muligt for dem, og så selvfølgelig også for publikum og musikerne. Så der har været meget dialog og gode produktionsmøder og sådan noget, hvor vi har fået alle detaljerne på plads. Så det har været meget positivt. Hvornår gik planlægningen af festivalen i gang? Jeg mener, det er knap et år siden, at vi fik henvendelsen på, om vi vil være med til at lave en metalfestival. Så det er faktisk ikke været så langt indløb. Nogle gange kan man godt være endnu længere tid om at skabe en ny festival. Så, og nu har vi selvfølgelig et år til at skabe den næste. Og forhåbentlig være med til at gøre det endnu bedre næste år. Nu er konferencieren lige gået på, så lad os lige se, hvad hun har at sige. Første band gået på i dag, og vi har fået fortalt, at det er nogle unge gutter her fra Odense, som er lidt, skal vi sige, fremtiden for metalscenen i Odense. Jeg prøver at fortsætte min snak med Morten imens. Nå Morten, nu er første band gået på. Hvordan er følelsen at stå i Boston og her anden dagen, og første band er gået på? Jeg synes jo, det er fantastisk, fordi det gode ved metalkoncerter, det er jo energien og den gode stemning, der er blandt publikum. Det kan se voldsomt ud nogle gange, men vi ved jo, at det er meget dedikeret publikum, som er rigtig gode til at passe på hinanden. Så som medarbejdere og kollegaer, der er det jo en rigtig sjov aften at være på arbejde. Og det er fedt. Det giver en masse god energi. Og når nu vi har flyttet os her på den her
Vi gik fra at være over ved den small stage, til nu står vi foran the big stage. Kan du prøve at sætte nogle ord på de scener, som der er i dag? Jamen altså, det giver jo lidt sig selv. Den lille scene spiller måske de lidt mindre acts. Og så har de jo ved at skifte scene hele tiden, så har de mulighed for at gøre klar på den ene, når der bliver spillet på den anden. Og det gør jo, at sceneskiftene ikke bliver så lange. Og der ikke bliver de her lange pauser, der måske kan tage lidt af energien ud. Så det er den fleksibilitet, vi har med to scener i samme lokale på posten, er unik og spot on til den type festival her. Ja, fordi det var noget af det, jeg også tænkte over. Det er en festival, så det forbinder man tit med sommer og mange scener, store åben marker. Men her er vi ude i, at det er to scener, som har en afstand på en 50 meter, eller hvor meget vi er ude i. Har der været nogle udfordringer ved at lave en festival i den størrelse her? Nej, egentlig ikke, fordi vores teknik er baseret på, at vi kan bruge begge scener på en aften. Så det er vi forberedt på, og det gør vi også til nogle af vores almindelige koncerter, hvor vi har begge scener i gang på en aften. Og så har vi mulighed for at skabe lidt udendørsliv også i vores baggård med en food truck og nogle bord og bænk, så der bliver lidt traditionel festivalstemning, kan man sige. Ja. Så jeg synes jo, at vores venue det er perfekt til det. Ja, for det er jo en blanding af lidt nogle, der er lidt udlandske, men så er der også mange lokale metalbands. Kan du prøve at sætte nogle ord på det her lineup der er? Jamen, jeg synes, det er en god blanding herovre. Altså, der er både noget hardcore, der er noget metal, og der er dødsmetal og thrash og så videre. Jeg synes, det er en god blanding. Man får lidt af hver. Altså, i går så er der mange dødsmetal folk, men så spiller Born From Pain noget fed hardcore, og så er folk på alligevel ikke. Altså, god blanding. Der er lidt for enhver smag. Hvordan har oplevelsen været indtil videre? Altså, de antallet af gæster, de type gæster, der er. Har det ledet op til de forventninger, du nu engang har haft indtil videre? Ja, det har det. En ganske almindelig metalfestival indtil videre. Ikke intet mindre, intet mere. Jeg har været på KMH 10 år nu, så jeg kender efterhånden stedet. Ja. Og miljøet så godt, at jeg føler mig hjemme her. Ja. Ligesom alle andre steder. Er der et bestemt eller flere bands, som du har set frem til at høre til under den her festival? Så her i dag, der vil jeg gerne se Killing og Marduk. Ja. Hvorfor lige de to? Jeg ved godt, de andre er selvfølgelig også gode, men hvorfor lige de to? Jamen, jeg er nok en black metal pige. Ja. Hvem ser du ellers frem til at høre til dagens festival? Jeg har ikke fået tjekket super meget af det ud, så ja, det må nok være Killing i aften. Okay. Fordi de spiller thrash, som det skal ud. Og hvad er jeres forventninger her på sidste dagen af Odense Metal Festival? Det er, at når vi kommer til slutbandet Marduk, at det bliver den fedeste koncert i år. Ja. Ever. Og det er fedt at høre Marduk i Odense. Boom. Boom, mand. Jeg tænker, at jeg forventer bare, at det bliver lige så pisse sjovt og fedt og grineren som i går. Og selvfølgelig også at se Marto. Hold kæft, det bliver fedt. Og Earn Your Scars, det må jeg ikke se i mange år. God gammel Kolding-dreng, det bliver toppen. De kommer da. Jo, de kommer senere. Det var ikke i går. Jeg skulle lige læse okay, mig selv. Okay, dem her, Marto. Jeg skulle lige læse selv. Jo, det bliver fedt. Det skal I glæde til. Så kameraet med ind senere, det bliver godt. Vi forventer bare masser af god musik, koldbejer og glade mennesker og godt humør. Hvad kan folk forvente til jeres koncert her på Odense Metal Festival? Jeg håber, det groover, og folk er glade, og vi kan skabe en fest, ligesom vi plejer. Så det er det, jeg tænker, vi gør. Vi går ind og leverer det, vi gør, og så bare fyr den af. Hvornår i processen kom posten på banen? Hvornår vidste I, at det var her, at festivalen skulle holde til? Det var en af de første ting, vi fik fastlagt, fordi altså, vi snakkede om det, og så tænkte vi, hvor i Odense kan det laves. Vi vidste, vi skulle bruge to scener, og posten var helt oplagt, fordi det er jo spillested, der indrettes til den her slags ting. Og da vi kontaktede posten, så sagde de bare, fed idé, vi vil gerne være med. Så det gik altså selv. Og sådan her en lavpraktisk. Posten, hvem består det af? Er det medarbejdere, ansatte, er det frivillige? Hvem driver og kører posten? Ja, det er, vi er jo 10 fastansatte. Så er vi omkring 30 timelønnet og mere end 200 frivillige. Så vores frivillige er jo helt klart nerven og DNA i, at spillestedet kan fungere. For de laver alt lige fra så i bar til garderobe, afrydder, backstage og billettering. Ja, de er med på stort set alle poster i huset, så de er meget vigtige for os.
Så samarbejdet mellem jer og Posten har været fornuftigt, og det har gået, som I havde forventet? Ja, det er yderst fornuftigt, og vi har et godt samarbejde og byder ind med forskellige ting, og det kører. De er glade for arrangementet, og vi er glade for, at vi er her, og det er Posten, der bakker op om det. Altså, de har en masse erfaring, som vi drager stor nytte af, når vi laver det her. Jeg står her med Johnny Lind, som er merchandise-ansvarlig, merchandise-souschef. Hvad vil det sige at sælge merchandise til en festival som den her? Det er sjovt. Man møter mange folk. Trevligt folk. Det er lidt mye med, man skal tælle t-shirts og holde koll på det hele. Men det er nice. Ja. Mye trevligt. Er man udfordret med at skulle sælge t-shirts sådan under koncerter, jeg tænker med lydniveauet og musikken? Nej, det er ingen fordre. Nu har du en vest på, med en masse lapper på. Jeg har, lad mig fortælle, at det hedder en battle vest. Kan du prøve at sætte nogle ord på traditionen bag en battle vest? Jamen altså, traditionen bag battle vest er jo egentlig, at jeg har en vest. Den er jeg køber, klipper ærmerne af, og så syr du bare de patches på med de bands, du holder allermest af. Og så det er jo bare en måde at vise, hvad du kan lide. Og så, ja, det er mere eller mindre det. Du har lidt forskellige på. Er der en, du er specielt glad for? Det må nok være mit rygmærke. Ja, lad os se det. Okay. Ride the Lightning Metallica. Ja. Det er en plade, der betyder enormt meget for mig. Så ja, det er nok det patch, der betyder mest. Og er der et patch, du skal købe til festivalen her, som skal på? Det må nok være Killing, der spiller her senere i aften. Dem skal jeg helt sikkert have et patch med. Vi skal lige sige, at Johnny han er fra Sverige, og jeg er fra Danmark, og så må vi lige prøve. Jeg bor i Danmark, men jeg har lidt svårt ibland for at høre dialekter etc. Sønderjysk til eksempel og sånt okay. Ja. Men nej, jobba på festivaler är trevligt. Jag har gjort det tidigare, både som bartender och med merchandise. Merchandise är mycket, mycket softare än att vara bartender. Om du tänker dig 10 000 människor som vill bli utfordrade med alkohol och det ska gå hurtigt. Ja. Så merchandise, mycket, mycket soft. Ja, och det är ju andra dagen. Hvordan var salget igår? Ja, inte så där väldigt mycket. Det finns alla banden har inte merchandise. Så det har frågats om vissa produkter till exempel också. Vissa skulle vilja ha vinylplattor. Men många band vill inte ta med sig just vinylplattor för det sker ohälld med vinylerna ofta när folk. Så men det patches, det t-shirts, det er det, som går. Ja. Det går. Noget af det, vi har lagt mærke til, det er jo, at farven sort går igen. Er det en dresscode, det skal være sort? Ja, det er jo bedst. Det er jo ikke så godt at komme med blomstret kjole. Hvorfor ikke? Altså, kan man jo godt, men man må nok føle sig lidt udenfor. Ja. Og hvad med den t-shirt, jeg har på her, som jo er festivals t-shirten? Ja. Hvordan er salget af den gået? Den har solgt ganske bra, faktisk. Ja. Sen har vi jo delat ut mange, som sagt, til medarbetare och folk har fått som bonus och för visa upp liksom så det, men det har sålt bra. Folk är intresserade av att köpa just festivalmerchandise. Det är ett gott minne. Ja. Det är ju en My Smoke t-shirt. Ja, du det. Så det är ett gott minne att ha efter en festival. Ofta kanske det står årtal, det gör det inte på den här, men Det kan vara det kommer nästa år. Det vet man inte. Det får vi ta med de ansvariga. Ja. Vi ringer mig og hører med, så bliver man så glad, og så bliver man gode venner. Får masser af nye tatoveringer. Ja, lige præcis. Det er perfekt. Hænger tatoveringer og metal, hænger det sammen? Det hænger rigtig godt sammen. Hvorfor? Og hånd i hånd. Altså. Jeg ved sgu ikke hvorfor. Det ser bare fedt ud med noget tus og så hører noget heavy metal. Jeg tror, det er også det er en livsstil. Ikke? Altså, det er den livsstil, man vælger at leve. Og jeg tror, at næsten alle, jeg kender i metalmiljøet, og om de er uddannede lærere, eller læger, eller pædagoger, eller laboranter, vi har alle sammen nærmest tatoveringer. Der er faktisk ikke den person, der ikke har.
Og det følges ligesom ad med det hele, den der rock and roll heavy metal livsstil. At det er et udtryk for den, du er. Ligesom det tøj, vi går klædt i, det samme med de tatoveringer, vi får, det er det, der udtrykker det liv, vi lever, og det, vi står indenfor. Ikke? Det er rigtigt. Det hænger bare unægteligt sammen. Ja, metal er jo noget, du har i sjælen. Ikke? Vi er jo nutidens hippier. Ja. Jamen, det er vi. Altså, der er jo aldrig en slåskamp eller noget til de her metalfestivaler. Aldrig. Folk er så meget kærlighed. Og det, som sagt, det er noget, der ligger i din sjæl. Og vores tøj og vores tatoveringer udstråler ligesom det, vi er, og det, vi står indenfor. Ja. Men Johnny, tusind tak, fordi du snakkede med mig, og god salgs. Det var trevligt. Kan du se jer. Heavy metal. Heavy metal. Hej. Noget af det, som man lægger mærke til, når man hører metal og dødsmetal, det er, at det er jo meget aggressivt. Er det fordi, at I er ren og skær vrede mennesker, eller er det fordi, det er en tradition, at man skriver de her type sange her? Altså, musikken er vred og ondskabsfuld, så man ikke selv behøver at være det. Så du får det. Du har et godt outlet, og så er du bare glad resten af tiden. Ja. Yeah. Det er det, folk de siger hele tiden, når de sådan, folk, der ikke er vant til at komme til metalshows, eller bare sådan se metalmusikere eller metalfans i bybilledet og sådan noget, at de ser så farlige ud, og sådan noget, man snakker med dem, så det er bare de rareste mennesker i hele verden. Sådan, ja, fordi alle vores frustrationer, dem får vi ud igennem metal. Altså, vi står og løber ind i hinanden som radiobiler foran scenen, ikke også? Vi snakkede lige med Crown the Beast tidligere, som snakkede om, at... min ekskæreste. Okay. Min har du også været der? Han er vild, ja. Så er vi grønbrødrenes fagsøstre, eller hvad? I har mere og mere til fælles. Ja, look at that. Men de nævnte det her med, at grunden til, at der er så meget vrede og had i musik, det er fordi, så er man sluppet af med det, og så er der ikke andet end kærlighed tilbage. Man får kommet af med al sin frustration op foran scenen. Og så kommer man derfra, og man er helt lettet. Og godt stiv og noget, og få nogle nye venner og noget. Lidt ondt i ryggen, ondt i nakken. Det er pisse godt, mand. Jeg står jo aldrig og skælder ud i køen nede i Netto, vel? Fordi jeg står og har satyrikon i ørerne, ikke? Så jeg er bare helt rolig. Mens alle de andre, de er pisse stressede og har det hårdt. Jeg bare siger, burde bare høre noget metal. Det er vild musik, men det giver ro i sjælen. Vi har jo snakket med nogle af bandsene. Og noget af det, der går igen, det er det her med, at jamen, musikken er lidt tung og lidt hård, og teksterne er meget lede, og der er meget ondskab, men grunden til, at det er så ondt og fyldt af vrede, det er fordi, at så er man sluppet af med det, og så er man egentlig faktisk en glad og søde personer, der er. Det kan man godt sige. Ja. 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 Så det er, hvis man sådan er stresset, så er det en god måde at komme af med noget dårlig energi, ikke? Ja. Hvad vil du sige, at stemningen er her? Er vi ude i, at det er ren vrede og sure mennesker, eller er det kærlighed? Nej, sure mennesker her. Nej. Så er vi ude i kærlighed? Ja, det ved jeg ikke, om jeg vil sige, men i hvert fald mange gode venner og sådan noget, der er her. Ja. Hvad med fremtiden? Hvordan ser fremtiden ud? Du siger, at jamen, festivalen den er allerede sikret næste år. Er der nogle ændringer, nogle tilføjelser, et eller andet, vi måske kan forvente næste år, som du kan snakke om i dag? Så langt er vi ikke nu, men altså vi har datoerne på plads, og det bliver den 20. og 21. oktober næste år, samme weekend som den her. Og det er det, vi har på plads nu, og så går vi i gang nu med at finde ud af program og bands og hvad der kunne være interessant. Umiddelbart synes vi, at konceptet holder fuldt ud, så det kan vi godt bygge videre på, og så evaluerer vi selvfølgelig løbende her, hvad vi kan optimere og ændre på, men datoerne er på plads, det er det, vi ved. Hvordan spår du af fremtiden for metalmiljøet her i Odense? Jamen, jeg tænker, det her er jo en del af at sætte gang i det. Nu kommer jeg selv fra Esbjerg, og kan huske for 30 år siden, hvor når man var nede og se de lokale bands, så gav det jo blod på tanden, og der blev blandet en masse bands, så der er ingen tvivl om sådan en festival. Det er mega vigtigt for hele metalmiljøet i en by som Odense, det er ingen tvivl om. Tusind tak for det, og god festival. Tak. Håber jeg, at det vender tilbage næste år. Ja, jeg kommer. Jeg er her næste år. Ja, det gør det. 100%. Tatoveringer og dødsmetal og kolde fagøl, det skal vi bare. Og Anders og Christine. Og lokalkanalen, eller hvad er det?